Jeg skal så afstemme en redox-reaktion. Så først vil jeg lige starte med at skrive reaktionen op. Så er CR2O7 minus plus NO2 minus reaktionspapir CR3 plus NO3 minus. Så først vil jeg starte med at finde oxidationstallet på det. Som vi ved af oxidationstrinnet, så er O altid minus 2. Så jeg skriver lige minus 2 her. Der er så 7 af dem, så det vil sige, at der er minus 14. Der er så minus 2 på den ydre ladning. Det vil sige, at der må være 12 krom. Men der er så 2 af dem, det kan jeg så se her. Så derfor må den være 6 plus 6. Og igen, oxygen er minus 2. Der er 2 af dem, som er minus 4. Der er så minus 1 på den ydre ladning, så nitrogen er 3. Så vi skriver plus 3 herop. Krom har vi så her. Der er en stor len, men der er plus 3 i den ydre ladning. Så vi skriver bare plus 3. Vi har så oxygen igen, som er minus 2. Der er så 3 af dem, så det er minus 6. Der er minus 1 på den ydre ladning, så der må være, plus 5 nitrogen. Så vi skriver plus 5 her. Jeg skal så kigge, om der er sket nogle ændringer i oxidationstallet. Og så kan jeg starte her med krom. Og her kan vi se, at den er på 6, og den er plus 6, og den er røget ned til plus 3. Så den er sådan der. Og så bagefter kan vi så se på nitrogen. Her kan vi se, at den er fra 3, plus 3, eller der går fra plus 3 til plus 5. Så den er gået 2 om. Så her er den blevet reduceret, krom er blevet reduceret, og nitrogen, den er blevet oxideret. Jeg skal så vi skriver lige 3 ned her, og 2 op her. Opgangen af oxidationstallet skal være lige med nedgang i oxidationstallet, og det er den så ikke her. Jeg sætter så koefficienterne foran grundstofferne, for at det så bliver lige med hinanden. Så derfor sætter jeg 3 foran nitrogen, det gør jeg så også her, og jeg sætter også 2 foran krom her. Jeg sætter så ikke 2 foran krom her, da der allerede står et total her. Ja, og det gør så, at de er lige med hinanden. Derefter skal jeg så se, om alle grundstoffer på nær H og O er lige med hinanden, eller er afstemt, hedder det. Jeg skriver så en ny reaktion op her. CR2O7 minus plus 3NO2 minus lige med 2CR3 plus 3NO3. Og vi ser her, at krom, der er 2 af dem der, og det er der så også her. Og så 3 nitrogen her, og det er der så også her, heldigvis. Jeg skal så tælle ladninger på den her side, og den her side, og se om, ja, så skal jeg optælle ladningerne. Og derefter så skal jeg se om ladninger på begge sider, af reaktionstallet er ens. Så her kan vi se, at den er minus 2 her. Så skriver vi lige minus 2. Der, på den ydre ladning kan vi også se her, at den er minus 1. Men der er så 3 af dem. Så skriver minus 3 her, og det er så lige med minus 5. Så på venstre side af reaktionspilen er den minus 5. På højre side af reaktionspilen, så kan vi se, at der står 3 plus. Jeg ganger så de her to sammen, så bliver det plus 6. Og der skal så stå et minus her. Jeg ganger så her, der står, på den ydre ladning er en minus 1. Jeg ganger så med 3, så bliver minus 3. Og det vil sige, at på højre siden er den plus 3. Og på venstre side er den minus 5. Jeg skal så tilføje
hydroner, for at ladning på begge sider er ens. Og det kan jeg godt tillade mig, da det her er en sur opløsning. Så jeg vil så tilføje 8 plus hydroner, da der er fra minus 5 til plus 3 skal gå 8. Jeg skal så afstemme antallet af hydroner, og det gør jeg så ved at tilføje H2O, som er vand. Jeg tilføjer så derfor 4 H2O, og ja, i H2 er der 2 hydroner, så derfor tilføjer jeg kun, skriver 4 foran her. Derefter skal jeg se, om antallet af oxygen er ens på begge sider. Og her kan vi se, at der er 4 her, så 4 plus. Og så kan vi se, at der er 9 her. Og det er så lige med 13. På venstre side kan vi så se, at der er 6 her. Og her er der så 7. Ja, der er så ikke nogen her, så det her det er også lige med 13. Og så derfor kan jeg sige, at det her det er så den afstemte redox-reaktion.